Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen, og Bibelskolen er jo, som du sikkert ved, en af de største danske kristne steder på internettet. Her har du adressen til det. Der har vi Bibelskolen ARB og Bibelskolen.com. Begge dele er inden for Bibelskolen, og her er rigtig mange ting på begge stederne. Det er ikke de samme ting, der ligger, men der er mange interessante ting begge steder. Jeg tror, at du vil have stor glæde af at gå ind og besøge en af stederne, eller begge stederne. Her i dag vil jeg prøve at vise dig lidt om en bibelviden, vi har lavet, og det er om Jesus fristelser. Vi har lavet det her i et programmeringssprog, der hedder Delphi, og det betyder, at det giver nogle muligheder, som man ikke har i almindelig bogføring tekst. Du kan downloade programmet her fra denne adresse her, og det er gratis, og det er en for det kan tage med mig. Du kan se, at der er 12 forskellige spørgsmål, og det foregår på den måde, at man får et spørgsmål, og så får man 3 valgmuligheder. Og så vælger man selvfølgelig den rigtige, og det her det er så det første ud af 12, og så går det så videre, det her det er så det tredje ud af 12, og du ser en tekst her, og du læser spørgsmålene, og så giver du det svar, som du mener er rigtigt. Og når du har gjort det, så kan du gå videre til spørgsmål nummer 4, og på den måde kan du komme igennem alle spørgsmål. Jeg håber, det bliver så glad og begejstret for det, og du fortæller andre om det, hvis du har nogle ting, du ikke synes er så godt, eller hvis du har noget, du er opmærksom på, så er det meget velkommen til at sende os en e-mail, så vi kan gøre det bedre til